Ja, vi er nemlig så nederen, at vi vil lave sådan en YouTube-kanal. Så I kan se, at I er faktisk ikke så latterlige, som I går og tror. Det er vi nemlig. Det er latterlige. Ordet latterlige, det bliver lavet til os. Ja, og jeg må ikke sige noget, på grund af, at jeg er så dum. Ja, Så præcis. Hun er lært at kende sin plads. Lidt ligesom en hund, ikke? Nej. kaldte du mig en hund der? Din lille lort med din lille skid. Bare fordi, at jeg tror, at katte ikke kan skide. Det her bliver kun pinligt for dig selv. Det er kun pinligt for dig selv. Hvorfor? Bare fordi jeg er faktisk ret klog, ja. Som de fleste vil sige. Det er noget, hun tror, ikke? Bare lad hende blive tro. Men jeg bliver kaldt kinderægget, så ligesom... Ja. Ja. Og man kan nok godt regne ud af, hvorfor. Så. Nå, men... Ja. Hvad var det? Så hvad hvis I gerne vil... hvis I virkelig mangler et liv, så tag og gør det. Fordi at, det er næsten ikke det værd. Det er faktisk ikke det værd. Men gør det alligevel. Bare fordi I kan. Ikke? Så ja. Er det bare det? Bare fordi vi kan, så har vi gjort det. Ligesom jeg er superwoman. Right. Så er jeg Superwoman! så er jeg pretty woman. Det er kraftedeme, ikke, mand? Jo. Jeg er gurlig. Gurlig gris. Gurlig gris. Okay. Okay. Vi mangler et liv. Så Ja. sig ja. Hej.